De fantastiske toner kan blive ved i uendelighed. Her var det David DJ med Infinity. Så er det nu engang Jens Corner, der drøller ud i dine højtalere. Mit navn er Jens Berlsen, men der ønsker flere skuespillerjobs i fremtiden. Det her det er jo programmet, hvor jeg har besøg af sanger, skuespillere eller andre kendisser. Eller upcoming kunstnere. Og i dag her, der har jeg besøg af Jens Aulkær Bentsen fra bandet De Sidste Bohemer. Så velkommen til dig. Tusind tak skal du have, og tak for invitationen. Jamen, det var det så let. Det er jo dejligt, du lige kunne slå en smut forbi Radio SNR her. Det er hyggeligt. Ja, nu skal vi jo lige høre lidt om dig, altså og bandet. I startede jo lidt i 2008, så vidt jeg ved. Det var da I ligesom fandt sammen, ikke? Ja. Hvordan skete det? Det skete ved, at det er faktisk tilbage i 2006. Jeg havde spillet hård metal i en lang årrække. Okay. Og fået nok af det. Så du er simpelthen sådan en rock-heavy-mand? Ja, det har jeg været i hvert fald. Jeg kan rigtig godt lide at høre det, men det er sgu også sjovt at spille en gang imellem. Ja. Men det er også en begrænsende genre, så jeg tænkte, jeg ville gerne starte et projekt op med nogle gode mennesker, som hvor genre-spørgsmålet ikke rigtig var så presserende, hvor vi kunne spille det, vi havde lyst til. Mm. Inspireret af min store helte i sådan som Queen og Porcupine Tree og andre som bands, hvor genre ikke er problem, hvor du ligesom kan gøre lige det, du har lyst til. Ja. Og det projekt startede jeg op med min gode ven og pianisten i orkestret, Jakob. Ja. Vi spillede sammen nogle år, og gradvist fandt vi sammen med de andre ligesindede. Og nu er vi 6 mand, stærk. Hold da op, 6 mand? Vi er 6 mand i orkestret, ja. Det er da alligevel er meget. Ja, det er det. Ja, er der plads til alle sammen? Det kræver et stort øvelokale, men det har vi har også fået til at ske. Ja, det er der. Altså, det er... Det er jo, når du er 6 mand, det kræver pragmatisk tilgang til tingene. Jeg kunne forestille mig, altså 6 mand, der skal også blive enige om tingene. Altså det må give nogle gnidninger nogle gange, gør det ikke det? Både og. Altså præmissen er den lidt pussy måske, men at det er, jeg skriver sangene, men vi arrangerer dem sammen. Og det er ligesom det der er lejen. Okay. At jeg kommer med et oplæg, om du vil. Jeg kommer med en idé om, hvordan sangen skal være. Ja. Om, hvordan det skal lyde og sådan noget. Men jeg kan jo ikke spille de andres instrumenter så godt, som de selv kan. Jeg kan slet ikke tænke det så godt, som de kan. De andre er også på alle måder bedre musikere, end jeg er. Ja. Jeg har også meget bedre musikteoretisk forståelse. Så okay. Hvis jeg for eksempel ved, at jeg synes, det kunne være fedt med anden eller tredje stemmer på noget, så kan de, mine gode venner, de kan omsætte det til virkelighed. Okay. Det, som jeg kun kan drømme om. Ja. Så på den måde, så supplerer vi hinanden i arrangementerne, i måden at skabe musikken på, den måde, vi skaber musikken. Men det er mig, der skriver sangene som udgangspunkt. Ja. Det er ligesom præmissen for at være med i hulen. Okay, okay. Og på den måde, så oplever jeg ikke, at vi skændes meget, meget lidt. Vi er en meget glade drengeklub. Så det er fint. Ja. Fedt, fedt. Jamen altså, det er jo dejligt. Hvis du sådan lige skal præsentere de her gutter i bandet, hvem er de så? Og du skal lige lidt tættere på mikrofonen også. Ja, det er... hvem er det? Det er... Det er min gode ven Jakob Skrøder på klaver og keyboards og kor og sang. Ja. Så er det Niels Gløge, Aulkær Gløge endda, min svoger, på bas og kor og en masse flotte arrangementer, han også kan lave. Vi har Mads Dates på lead guitar. Okay. Så har vi Steffen Kok på trommer, og så har vi Peter Gomes på human beatbox, keyboards og programmering og alt muligt bedst. Det lyder fint. Ja, han er god af. Ja, det lyder som om han er ret teknisk, ham der. Ja, det vil han blive glad for, hvis jeg. Ja. Ja, i 2015, der udgav I jeres debutalbum, Grænseløs. Det gjorde vi, ja. Hvad, hvis du skal fortælle lidt om det her album? Ja, jamen altså, det første album, man får lov til at lave, det hele er jo betalt af os selv, jo, så når jeg siger får lov, så er det mere der, hvor økonomien og livet ligesom gav plads til, at vi kunne lave det. Ja. Det er en anderledes rejse, end alle de andre plader, man kunne komme i nærheden af at lave, fordi du har måske en forholdsvis klar vision om, hvor du gerne vil hen med det, ja. Men du ved ikke nødvendigvis, hvordan du skal gøre det. Så den plade for mig i dag er i den grad en dannelsesrejse hen i retning af at gøre nogle erfaringer med, hvordan indspiller vi på en god måde. Ja. Det er et vældig dyrt studie, vi havde lånt. Okay. Og lejet, men vi var ikke... på samme måde, som vi er i dag, med de gode mennesker, vi indspiller med i dag, klar over, hvilke muligheder vi faktisk havde for at skabe ting, for eksempel på vores egne computer, og bringe det sammen i en større helhed. Okay.
Så den plade var teknisk svær at lave for os, fordi alting var nyt. Vi er blevet noget mere erfarne i dag. Men, men jeg kan stadig godt lide den. Der er nogle vigtige sange for os. Der er vores måske mest kendte sang, er stadig vinde på den plade. Ja. En sang, der hedder Intet sted i verden. Okay. Men det var en lærerig proces for os. Vi drager god nytte af den erfaring den dag i dag. Jamen det er jo dejligt. Det er jo dejligt. Nu skal vi også til at lytte til den nyeste single, det klar, Lysenes Fjord. Yes. Hvis du skal fortælle lidt om den. Jamen Lysenes Fjord er det er det mest populære nummer, vi har lavet, både på Spotify og sociale medier. Ja. Det er jo op til lytteren selv at finde ud af, hvad de synes, den handler om, men det er en sang om udlængsel. Det er også en sang om at indse, at når du er afsted, så skal rejsen også stoppe på et tidspunkt. Ja. I virkeligheden er den på mange måder skrevet om hvad skal vi sige, om ungdommens forgængelighed. Det her med, at voksenliv, det truer også, ikke? Og så kan man forsøge at glemme det, man kan forsøge at drikke det væk, rejse det væk, eller på en eller anden måde bruge anden stimuli til at få det til at forsvinde, og glemme det ansvar, der hviler, for eksempel efter et sabbatår, eller en god tur, man har været på. Ikke? Okay. Jeg skrev den med min, jeg er gymnasielærer også, med min... Ja, så du er tæt på ungdommen. Med min sydelever for øje, det her med, hvad skal du ud og lave nu, og... Hvad skal der nu blive af os? Ja. Altså, når man bliver færdig i gymnasiet, er der stor glæde, men der er for mange også den her, hold da kæft mand, nu er det alvor, ikke? Ja. Hvad skal jeg gøre nu? Så det er en fejring af dem. Jamen, så skal vi jo høre den jo. Lad os gøre det. De sidste bohemer rejser til Amsterdam og gør drømmene til virkeligheden her på Lysenes Fjord. Ude godt, men hjemme bedst, det finder de sidste bohemer ud af her på nummeret Lysenes Fjord. Sharapov skal vælge mellem den sødeste, smukkeste eller dejligste, og hvem skal det være? Måske skal det være dig her på nummeret Maybe You. Det kan være svært at vælge en ud af så mange, når alle har deres charme og fordele. Det sagde Sharapov her på nummeret Maybe You. Jeg elsker at kigge op på himlen ved midnat, for det giver ro i sindet. Så kan jeg bedre samle mine tanker. Her er det Miley Cyrus med nummeret Midnight Sky. At se op på skyerne ved midnat er noget helt særligt. Det mente Miley Cyrus også her på nummeret Midnight Sky. Og jeg har jo Jens Aulkær Bentsen her fra De Sidste Bohemer i studiet her på Radio SNR. Og Jens, det er jo godt, at du lige sidder derovre, fordi vi skal jo have... Jeg plejer jo gerne at spørge mine gæster lidt om pinlige øjeblikke. Ja. Men det har du lidt et specielt forhold til, kan man sige. Hvad har været din pinlige øjeblik, hvis man skal spørge på lige ud af posen? Ja, jamen, altså, der er sikker på, at der har været rigtig mange. Måske er jeg god til at fortrænge dem. Okay. Af ren vane, det skal jeg ikke kunne sige. Nej. Det er svært, det er jo helt subjektivt, hvad der er pinligt. Ja. Når du, ligesom jeg, står foran andre mennesker... hver eneste dag, og dybest set er mit hverdagsjob som gymnasielærer også at optræde. Ja. Så jeg tror ikke, at jeg længere lægger mærke til ting, som teenage-genspillere synes var pinlige. Du er lidt på scenen hele tiden, kan jeg godt sige. Ja, det er helt rigtigt. Ja. Altså, jeg er hele tiden i gang med at optræde på en eller anden måde i mit professionelle liv. Mm. Og derfor, fordi du er i den situation, hvor der hele tiden er folk, der sidder og kigger på dig, ja. Så til sidst så kan du, altså, jeg kan oprigtigt sige, at jamen, så det bliver, ting holder lidt op med at være pinlig, fordi der hele tiden er en eller anden, der potentielt set kunne være pinlig. Ja. Jeg nyder til gengæld meget at skubbe til mine teenagers grænse for, hvad der er pinligt. Altså, okay, lykkes det så for dig, eller hvad? Ja, det må de jo vurdere. Altså, det lykkes på den måde, at jeg kan som regel godt få grin frem i dem. Ja. Jamen, det er jo dejligt, og, så. Og der kan du spille på det, som andres forventning om, hvad der er pinligt. Mm. Og det kan lyde kryptisk, og det er ikke, fordi jeg ikke vil fortælle en pinlig historie, men jeg er helt oprigtigt i tvivl om, hvad jeg skulle vælge. Okay. Jeg er sikker på, at der sker noget hver dag. Men så kan vi jo også bare springe videre til din stærke side som person. Hvad er min stærke side som person? Det er vel at stå på scenen, kan jeg næsten regne ud. Det kan være en af dem. Jeg tror det nu ikke. Jeg tror, det helt ærlige svar på det må være, at min største styrke og min største svaghed er nok en og samme ting. Ja, det er sjovt, det er der mange, der siger faktisk. Ja, men det kan jeg godt forestille mig. Jeg tror også, det er rigtigt for mange. Hvis du har en meget, meget stærk side, så kan den både være noget, der driver dig frem i verden til at opnå rigtig, rigtig store og gode ting, men det kan også godt være det, der bliver din hemsko. Nå ja. Og i mit tilfælde, der må det næsten være, der vil jeg ikke sige, at min kreative side, men min største styrke, det er min empati.
okay. andre mennesker. Min evne til at sætte mig ind i, hvordan andre mennesker har det, og have lysten ja. Til at hjælpe og gøre noget for andre mennesker. Så det du er det, man kalder et rigtig godt menneske. Tak, jeg. Jeg prøver, men essensen ja. Er, at det er et fuldstændig fundamentalt ønske for mig, ja. At gøre andre glade og være noget godt for andre. Men det kan til gengæld også gøre, at du kan få mange søvnløse nætter, fordi verden kan godt være træt sted engang. Jamen, det er rigtigt. Og det er du rigtigt. Kan kun gøre så meget, og du kan også glemme dig selv i den samme proces. Jamen, det er rigtigt. Vi har det sådan lidt på samme måde os to lidt, fordi jeg har jo også sådan med, at jeg elsker at gøre andre mennesker glade, og rose dem og sådan nogle ting, ikke? Fordi jeg synes jo selv, at man kan blive lidt høj af det. Fordi det giver en glæde selv også. Ja, ja, det er jo, altså, det er jo det, der er mange filosofer. Jeg ved ikke, du har det på den måde. I, altså, hvad hedder sådan noget, om man overhovedet kan være altruistisk, eller om det i virkeligheden er et selvisk projekt. Altså, det giver ikke så meget for os. Det er en, jeg tror grundlæggende, selvfølgelig bliver vi glade, vi er jo flokdyr, og vi bliver jo glade af at hjælpe hinanden. Det er, eller de fleste af os gør nok. Og jeg har det også lidt sådan, at hvis man har noget overskud, så jeg vil ikke sige, at jeg synes, det er en forpligtelse, at man skal dele ud af det. Det vil jeg ikke gøre mig til det område. Folk skal leve deres liv, som de har lyst til. Ja, men ja. Hvis jeg har et overskud på nogen konto, så plejer jeg at dele ud af det. Det er min måde at være glad for det, der sker af gode ting. For mig, det er at dele det ud til andre. Så det håber jeg da, at også sådan det bliver oplevet i den anden. Altså, jeg synes, det lyder fantastisk. Det kan jeg godt lide at høre. Det er rigtig, rigtig dejligt. Sådan skulle der være nogle flere, ja, kan man sige, der har det sådan på den måde, ikke? Fordi jeg synes jo også tit, man ser det modsatte, især på nettet i dag, hvor folk lige sviner hinanden til, når der er en, der skriver et eller andet, så får den ellers bare, og det synes jeg, der er lidt sørgeligt, ikke? Det er det også, for du ved jo ikke, hvem der sender de der ting afsted dybest set. Altså, det er jo, de ting, du kan læse på nettet, er jo også, for det første, du kender ikke repræsentativiteten af det, du ser, og du ved heller ikke om personen, du skriver med, en dannet ældre person eller et lille barn, altså du det skal man ikke, det må man jo finde ud af, men jeg prøver at holde mig for god til overhovedet at forholde mig til det. Ja. Jeg ved, at det er noget, der kan, det kan ødelægge, det kan ødelægge din dag. Det kan ødelægge min dag bare at læse nyhedsstrømmen. Ikke? Ja. Og men det gør jeg alligevel hele tiden, for jeg skal være up to date i forhold til mit arbejde. Nå ja, det er rigtigt. Jeg gerne vil være med på, hvad der sker, men jeg bliver sjældent gladere af det. Ja, det er rigtigt. Det er også som regel, når man siger, at der er 10 nyheder, så er de 8 eller 9 af dem, de er som regel dårlige, og så er kun lige en enkelt, der er god. Ja, præcis. Du kan hurtigt få et billede af, at verden måske er værre, end den i virkeligheden er. Ja, det er rigtigt. Du kan risikere at glemme det nære, de nære folk, der er omkring dig, de ting, du selv oplever. Ja. Din dag kan måske i virkeligheden have været rigtig, rigtig god, men hvis du netop bærer, en fyr, vi kender engang, sagde, carry the world upon your shoulders. Hvis du konstant bærer de dårlige ting, du ser og oplever i medierne eller på nettet, på dine egne skuldre, så kan du misse ud på den fantastiske dag, du i virkeligheden selv har. Det er rigtigt. Rigtigt sagt. Hvis man skal feste igennem, skal man gøre det hele dagen og hele natten, for så er festen fuldført. Her er det Jack Jones, Martin Solvej and Madison Beer her på nummeret All Day and Night. Vi skal huske at nyde livet og få en masse oplevelser. Det kan man få ved at feste hele dagen og natten. Her var det Jack Jones, Martin Solvej og Madison Beer her på nummeret All Day and Night. Ingen skal fortælle mig, hvad jeg skal. Jeg er ikke bundet af nogen, så derfor føler jeg mig fri. Det siger Charpore her på nummeret So Free. Det er så befriende, at jeg føler mig så fri. Det sagde Charpore her på nummeret So Free. Og jeg har jo selvfølgelig Jens i studiet fra de sidste bohemer. Og det bliver jo spændende at høre lidt mere om jer. Jeg ved jo, I har optrådt selvfølgelig både her i Danmark, det er jo klart, men også i Tyskland. Ja, det er korrekt. Hvor mange gange har I optrådt i Tyskland? Vi har optrådt flere gange i Tyskland, end vi har optrådt i Danmark. Hold da op! Ja. Så det vil sige, at tyskerne, de er vilde med jer? Ja, det kan man jo sige, lyder paradoxalt, nu vi er et dansk band, der synger på dansk. Ja. Men jeg tror, hemmeligheden ligger i for det første, at den del af Tyskland, vi spiller meget i, det er, Sydslesvig, altså den nordligste del af Tyskland, hvor der findes et stort dansk mindretal. Åh ja. Og halvdelen af bandet er faktisk fra den region, så vi har nogle familier dernede. Så de er ligesom kommet hjem igen jo? Ja, det er, og vi har været i de lokale medier dernede af samme årsag, der synes, det var en fantastisk historie med de her tyskere, der rejste til Danmark for at studere, og så på en eller anden måde vendte tilbage og sang på dansk. Det synes de var en skæg historie. Ja. Jeg tror, humlen i det ligger også i, at der er en kærlighed dernede til dansksproget musik. I hvert fald, altså især blandt det danske mindretal, okay. i den del af Tyskland. Hvor de har en anden form for
lydhørhed over for, for dansk pop, som jo de facto er det, vi spiller dansk singer-songwriter. Ja. End jeg synes, jeg oplever i storbyerne her jo, i København, hvor vi ellers har spillet og sådan noget. Ja. Vi i hvert fald, vi bliver modtaget på en helt anden måde dernede. Det er ret underholdende for os. Nå. Fordi hvis vi, altså, når vi spiller herhjemme i Aarhus og København og andre steder, jamen, så er det ofte som en del af selvfølgelig en større koncertrække eller noget andet, hvor der også spiller mange andre kunstnere i signatur, mm-hmm. ikke er mere kendt, end vi er. Men dernede tjener vi både penge på at komme, og der kommer masser af mennesker, når vi spiller. Nu siger du masser af mennesker. Hvor mange er det? For os er det mange, hvis der står 200 mennesker. Ikke? Jamen, det er også en god portion. Fordi det, altså, hvis vi anstrenger os, kan vi trække det her i Aarhus, hvor vi bor. Ikke? Ja. Og det er jo folk, der faktisk nogle gange, altså, de køber, der bliver købt billet for at se os. Ej, det er jo fedt. Vi bliver inviteret til byfester og andet. Ja. Så det er sjovt for os at være i Tyskland. Det er jo, for nogle af drengene er det jo at komme hjem, ikke? Ja. Men først og fremmest synes jeg, det er skønt, fordi det vigtigste for os, det er oplevelsen af det. Jamen, det kan jeg godt forstå. Nu tænker jeg lidt på, altså nu har du selvfølgelig allerede nævnt nogle ting, der er sådan lidt specielt ved Tyskland, men er der lige en enkelt ting mere, du kan nævne, der er sådan lidt specielt ved at komme til Tyskland? Ja, for os som band. Ja. Jeg tror, at... Altså, hvad med tysk? Altså, er de mere festglade end danskerne, eller hvad? Der er... Det, jeg synes, der er det mest bemærkelsesværdige, det kan være, man selv skal være musiker, eller have spillet, og for at bemærke de her ting, eller synes, det er specielt interessant, men jeg oplever en helt anden lydhørhed over for, hvad der bliver lavet på en scene der. Okay. Mine venner og jeg har... Vi joker gerne med noget, vi kalder The Aarhus Pose. Altså, hvor du poserer på i Aarhus, når du står og tænker, så er det nu i coronatiden, er det selvfølgelig fuldstændig lige meget, hvordan du koncerter. Men hvor at folk har mere travlt med at stå og snakke med deres venner, og drikke deres fadøl og skule op mod scenen. Ja. Hvor jeg oplever, både når vi selvfølgelig selv spiller i Tyskland, men også når jeg går til koncerter dernede i den del af verden, at folk er i langt højere grad investeret i det, der foregår. Altså, okay. når vi kommer som et ukendt navn, og spiller i Slesvig eller i Flensborg, så har jeg ingen forventning om, folk vil høre efter. Men det gør det alligevel der. Men det synes jeg lige. Ja. Men nu skal vi lige her til sidst. Navnet, de sidste bohemer. Ja. Altså, det der bohemer, hvad er det for noget? Ja. Det er der nok mange lytter, der sidder derude og stusser lidt over, tror jeg. Det kan jeg forestille mig. Skal jeg se, om jeg kan gøre det kort? Ja. Altså, en boheme, det er jo en kunstnersjæl, som lever efter egne, hvad skal vi sige, moralske værdier. Det er den frivilligt forarmede kunstner. Aha. Og det er jo ikke, fordi vi er forarmede eller på den måde anderledes, men det er lidt en fejring af det frie tankeliv, det frie kærlighedsliv, den frie kunstner-type. Okay. Og det kan man jo så selv sidde og stusse over, hvad det kan være. Hvis man læser vores tekstunivers, tror jeg, det vil stå meget klart, hvad det er, vi synger om, og hvad jeg mener med det. Men det skal lytterne have lov til at spekulere over. Ja, nu kan de jo i hvert fald spekulere lidt over det, og så må vi jo videre til noget musik. Mange ser frem til sommeren, for det betyder en tur på stranden med vennerne, slappe af og nyde de mange oplevelser, for det gør Ice and Dimitri RS her på nummeret The Summer. Når det er sommer, er det med at nyde de mange oplevelser, den giver dig. Det var Ice and Dimitri RS helt enig i her på nummeret The Summer. Jeg vil gerne holde dig helt ind til mig og mærke din krop mod min, for jeg kan ikke få nok af dig, det siger John Rayton her på nummeret Hold You. Jeg holder dig helt ind til mig, vi kan ikke få nok af hinandens kroppe, her var det John Rayton med nummeret Hold You. Og jeg har jo Jens her fra bandet De Sidste Bohemer i studiet her på Radio SNR i Jens Corner. Og Jens, nu begynder vi at nærme os stille og roligt afslutningen her på programmet. Og så kunne jeg godt tænke mig at vide lidt om jeres fremtidsplaner i bandet. Fremtidsplanerne er de gode, at vi er i fuld sving med at indspille plade nummer 3. Ja. Og stadigvæk i det fantastiske studie, der hedder Mørkværkstudiet, som ligger uden for Halsten. Og det bliver en længere plade den her gang, med et helt andet tema end den forrige. Ja. Men dog alligevel kendetegner ved de samme ting, der gør os til os, de store melodier og inderligheden. Ja. Så det er vi godt i gang med, og med forventet release næste år. Vi har fået den tyske kunstner
Alexander Hanke fra studiet Zum Heimathafen til at lave pladecoveret igen. Ja. Han havde også på pladen Lysnes Fjord fra. Ja. Så det er et kæmpe skub for os. Han er en fantastisk kunstner, og vi arbejder sammen med nogle virkelig, virkelig fede mennesker. Så der er spændende ting i fremtiden, kan man godt sige. Rigtig meget. Vi glæder os. Glæder mig til at spille sangene for dig her på radioen igen. Jamen, det bliver rigtig, rigtig fedt. Det gør det, helt sikkert. Men altså, jeg er jo ikke sådan helt kommet over, at jeg er 60 band. Jeg synes godt nok, det er mange. Det skal ikke være for alt for lille scene, når I skal op og optræde i hvert fald. Ja, det er bare hyggeligt og intimt. Ja, I kommer hinanden tæt på i hvert fald. Eller? Sådan er det. Det er vi ikke så mange på. Nej, det er jo fedt. Det er jo fedt. Jamen Jens, jeg vil da sige tusind tak, fordi du medvirker i mit program i Ejens Corner. Det har da været en fornøjelse. Også for mig. Tak fordi så, jeg kom. Ja, og så ønsker jeg alt held og lykke dig og bandet fremover i hvert fald. Tak skal du have. Så begynder de sidste minutter at tælle ned her i Ejens Corner. Mit navn er Jørgen Berlsen, manden som må gå med mundbind og hue 24 timer i døgnet for ikke at blive genkendt. Men heldigvis kan jeg være i fred her på Radio SNR, så derfor vender jeg naturligvis tilbage næste uge samme tid og sted. Så indtil da, så må I holde jer mundt og passe nu rigtig godt på hinanden derude. Hej så længe. Så. Jeg kan høre det, du snakker om med Schumacher. Ja. Jamen altså, han var selvfølgelig fantastisk. Schumacher, han var en god mand. Han havde samme hårfarve som mig. Jo, han var... Jo, mit, det er jo lysnet. Det er jo afbleget. Det er afbleget grå. I totter der, ikke? På den måde.